Det var blevet aften, og mørket sænkede sig over Bornholm. Uden for Bornholm Hills stod Felix og Gunnar og tænkte på, hvordan de kunne komme over på den anden side af hegnet. De havde snedet sig væk fra herr Fisks mærkelige skonnert. De var på jagt efter skatten, men først måtte de finde Astrid, og de måtte finde Julius Deluxe. Okay, ham der Julius Defusk der, eller Deluxe, eller hvad han hedder der, ikke? Han var helt sikkert derinde. Det er totalt sådan et sted, han ville være. Er du sikker på det? Ja, derfor så er han derinde. Jeg håber i hvert fald, Astrid, hun har det godt. Astrid har da totalt fucket op over for os. Hun vil da have skatten for sig selv. Tror du det? Men jeg siger til dig, nej, mand! Det er der, jeg siger til dig. Nu skal vi, det er os, der skal have den skat, der er mig nu. Men vi kan jo ikke komme derind. Og Astrid, hun har jo skattekortet. Felix og Gunnar satte sig ned. De var trætte, vidste ikke helt, hvad de skulle gøre. Pludselig hørte Gunnar og Felix noget, der puslede. Tjek lige, mand. Det er sgu da Astrid. Hvor? Astrid havde snedet sig ud af Hotel de Grand Guldfisk med skattekortet. Hun var gået op på den højeste vippe i swimmingpoolen og havde hoppet så højt, at hun fløj ud over hegnet. Astrid havde forandret sig. Hun havde et sindssygt udtryk i øjnene. Og selvom hun lige var fløjet over et hegn og sikkert havde slået sig, gik hun bare videre. Næsten som en robot. Gunnar og Felix fulgte forskrækket efter hende. De kunne høre, at hun talte med sig selv. Jeg må have fat i skatten. Og jeg vil ikke dele med nogen. Jeg skal bare have pengene og skatten og... Jeg tror, Astrid, hun er blevet sindssyg. Ja, det er flot, Felix, mand. Hun er totalt psykopat. Hvad sker der med hende, mand? En gang så sagde min mor til mig, at jeg også var blevet sindssyg. Men så sagde psykologen, at jeg bare var blevet stresset af at gå i børnehave. Astrid gik hen over klipperne. Hun styrede direkte mod vandet og så sig ingen gang for, når hun gik over gaden. Da Astrid kom ned til vandet, satte hun sig op i en lille robåd, der lå ved stranden og begyndte at roe på havet. Gunnar og Felix kom løbende efter. Gunnar, vi bliver nødt til at følge efter Astrid. Tror du måske, du kan styre herr Fisks båd? Felix og Gunnar løb hen til herr Fisks båd. Der var ingen af dem, der vidste, hvordan man sejler en fiskekutter. Men Felix fik med nogle jødekneb gang i motoren. Gunnar stillede sig op på roret og råbte, "Ohøj!" Ja, men jeg kan godt Så hold den i gang, ja. Stop dig, Felix. Sådan, nu kører kutteren, mand. Totalt knaldende på Ikke så meget fart på. Jo, totalt skrevet på. Tag lidt med ro, ellers så går du måske i stå igen. Fiskekutteren tøffede afsted med Gunnar og Felix. Det var mørkt, og bølgerne var høje. Det var svært at styre skibet, men ved fælles hjælp klarede de det. Pludselig så de Astrids lille robåd, der balancerede usikkert oppe på toppen af en kæmpe bølge. Astrid, ohøj! Astrid, ohøj! Astrid, ohøj! Råbte Felix. Men ligesom han havde råbt det, vendte den lille robåd op på hovedet, og Astrid faldt i vandet og forsvandt. Gunnar, jeg kan se hende! Ja. Den brik der! Kast nettet ud! 45 grader styrbord! Hvad siger du? Jeg mener lidt fremad til højre. Okay. 1, 2, 3, ud med det! Ja, vi har hende nu, Gunnar. Hiv ind! Vi har hende! Hiv ind! Ja! Felix og Gunnar hævde nettet op på dækket. De havde fanget en masse fisk, men de kunne ikke se Astrid. Atju! Hurra! Vi klarer det, Ja, mand. Astrid! Ja, vi Vi var klarer fem det! svin. Sådan, Felix. Vi klarer det. Skide godt, Gunnar. Astrid, er du okay? Ej, hvor er det pinligt, helt ærligt. Jeg er totalt både. Jeg lugter en fisk. Hvad er der sket? Du blev lidt skør der, og du skulle ud efter skatten selv. Slet ikke huske noget, Astrid. Det tror jeg vist nok, jeg godt kan. Ej, hvor er det pinligt, helt ærligt. Jeg er ikke sur på mig. Vi skulle finde skatten sammen, og så var jeg bare ligesom... Det er okay, Vør. Vi siger det ikke til nogen der. Astrid, Du bare vi er lover. altså ikke sure, og vi stiller ikke nogen betingelser. Alle kan jo blive sindssyge på et eller andet tidspunkt. Vi er jo bare venner, så nu er alt godt igen. Astrid, Felix og Gunnar var blevet forenet, og de følte sig stærkere og sikrere end nogensinde før. De var på skattejagt, og der var intet, der kunne skille dem ad nu. Felix navigerede dem sikkert ved hjælp af stjernerne. Gunnar og Astrid, prøv lige at se deroppe. Det er der, jeg kommer fra. Gunnar tog sig af roret, og Astrid tog sig af sit hår. Ej, helt ærligt, er det ikke synd, vi ikke tog Julius med, hva'? Skulle vi ikke have taget ham med? Kunne det da ej synd, mand? Gunnar gokkede Astrid i hovedet med en skibsbøj. Au, Gunnar, au! Hej, Gunnar. Hvor jeg gider ikke høre mere om ham. Julius, det var fucking deluxe, mand. Jeg er så træt af mig, at jeg hader ham, siger til. Nu er det mig, Gunnar, der styrer skuden. Eller skibet, eller den der båd der. Mig, der styrer nu. Langsomt nærmede de sig skatteøen, og nu var det som om, at de kunne se noget i horisonten. Nu er der land i sigte.
Ganske rigtigt. De så lys og farver, og en blid musik syntes at flyde over havet og bød dem velkommen. Det var næsten magisk. Det ligner et fucking tivoli eller et eller andet, mand. Ej, prøv lige at tænke, hvis de her ballongynger, hvor man kan sidde og kysse op i. Ej. Jeg tror, vi har fundet skatten. Øen var ikke en helt normal ø. Faktisk lignede den mere en slags tivoli. Det var fantastisk. Kortet havde talt sandt. Der kunne ikke være nogen tvivl om det. Det var her, skatten var. Og Astrid, Gunnar og Felix jublede. Jubi! Hurra! Det er så vildt, mand. Ja, Lykke. ja, det er den bedste skat, jeg Lykke til jer nogensinde har begge to. fundet. Jeg er helt glad. Nu så de, at der også var andre både, der havde lagt til ved den magiske ø. Der var sejlbåde, gummibåde, optimistjoller, kajakker og også fiskerbåde som deres egen. Måske var der flere end dem selv, der havde fundet skattekort i lakridsposerne. Sært. Bare der nu var skat nok til dem alle sammen, tænkte Gunnar. Han var ikke glad for at skulle dele med alt for mange. Tjek lige den rutsjebane derude, mand. Der er plads til 3. Jeg giver en tur helt sikkert, så. Foran dem var en stor, lysende entré til, hvad der lignede en enorm rutsjebane. Røde, gule og grønne lyspærer blinkede om kap, og med gigantiske lysende bogstaver stod der gratis. Kun for børn. Og så satte børnene sig op og spændte deres sikkerhedsbælter, så de sad helt stramt. Ikke så snart havde de gjort det, før vognen startede med et ryg. Det var sjovt til at begynde med. Det var ligesom i Tivoli, og rutsjebanen for afsted. De råbte og grinede, og det kildede i maven. Men gradvist begyndte det at gå hurtigere og hurtigere, og det blev vildere og vildere. Rundt kørte de, og til sidst kørte de næsten kun med hovedet nedad. Astrid følte sig rundtosset. Felix havde fået kvalme, og selv Gunnar ville nu bare af. Jeg vil gerne af, mand. Jeg vil også meget gerne have. Stop De nu, hørte da. en alt for velkendt stemme. Velkommen, små børn. Velkommen, mine små venner. Velkommen til fiskefabrikken. I små uskyldige børn. I troede, I skulle finde en skat, som skulle gøre jer lykkelige og rige, hva'? Som så mange andre før jer, er I blevet forført af grådighed og griskhed, og nu er I kommet til mig. Til mig og mine fisk. Og jeg spiser en fisk. I vil komme til at holde af fisk. Bornholmske fisk. For nu skal I arbejde for mig. Gør klar til jeres nye liv. Rutsjebanevognen begyndte nu at køre langsommere, og de kunne se, at Tivoliøen havde ændret sig. Der var ingen glade farver mere. Der begyndte at lugte af fisk igen. Endog meget kraftigt af fisk. Astrid, Gunnar og Felix hæv i sikkerhedsbælterne og prøvede at holde vejret, men de var uhjælpeligt spændt fast. Spis en fisk. Og pludselig, med en drøn, kørte vognen ned under jorden, og alt blev mørkt. Gunnar? Felix? Kan I høre mig? Astrid kunne til at begynde med ingenting se. Gunnar og Felix, hvor er I henne, helt ærligt? Men som hendes øjne vendede sig til mørket, opdagede hun, at hun stod ved noget, der lignede et transportbånd. Der lugtede af sild. Og rundt om hende stod hundredvis af andre børn og kiggede tomt ud i luften, mens de monotont sagde Bornholm, Bornholm. De var alle lænket omkring fødderne. Der var noget helt galt. Pludselig fik hun øje på Gunnar og Felix. De stod om på den anden side af transportbåndet, i hvad der måtte være drengeafdelingen. Nu startede transportbåndet, og sild i alle størrelser begyndte at køre forbi børnene. Skældene skulle rives af, hovederne skæres over, og finnerne klippes til. Det var rædselsfuldt, men det var som om, at ingen af børnene lagde mærke til, hvad de lavede, som om de var hjernevaskede, og deres fingre arbejdede automatisk. Hey, Felix og Gunnar, herovre, kom! Råbte Astrid og kastede en sild lige i hovedet på Felix, som nu fik øje på hende. Astrid, jeg tror altså, vi er blevet taget til fange. Sagde Felix. Og Gunnar, han er blevet helt mærkelig. Er han? Han står bare og siger, Bornholm. Og jeg har endda prøvet at snakke med ham, men han er bare helt væk. Nej, hvad skal vi gøre, Felix, helt ærligt? Bare Julius Deluxe, han havde været her. Så, jeg skulle aldrig have forladt ham, det skulle jeg ikke. Jeg skulle, nu ser jeg mig aldrig igen. Nu er det jo skatten, den er væk, og nu er det hele slut. Nej. Nu får jeg aldrig en hest.
sådan gik den ene dag efter den anden. Astrid, Felix og Gunnar var taget til fange på en kæmpestor fiskefabrik midt ude på havet. Uden for Bornholm, langt væk fra alting. De var lænket til transportbåndene og arbejdede i døgndrift. De fik aldrig noget mad. Når de blev sultne, måtte de spise af de fisk, der ikke var så gode. De fik heller ikke lov at gå i seng. Når de ikke længere kunne holde sig vågne, måtte de blive stående og hænge lidt i lænken. Og så snart de vågnede, så skulle de arbejde videre. Astrid, prøv at se. Jeg har fundet en måde, så man kan gælde sildene dobbelt så hurtigt. Vil du lære det, Astrid? Ved du? Felix, helt ærligt, hvorfor? Du er blevet sindssyg. Nej, man kan gøre det dobbelt så hurtigt. Det er da totalt lige meget, hvor hurtigt vi gælder de sild. Vi skal bare ud herfra, det er nu. Jamen, det er dobbelt så hurtigt. Du kommer aldrig ud, lille Astrid. Kom ud fra fiskefabrik. Nej, det her fisk. Ej, er der virkelig ikke nogen, der kommer og redder os? Kom og redder os! Pludselig hørte Astrid nogle mærkelige lyde. Det lød, som om det kom udefra. Som om nogen råbte, eller skændtes, eller måske ligefrem sloges. Der var noget på færde. Kalder alle vagter på dækket. Alle vagter på dækket. Kom så, alle vagter på dækket nu. Det er ikke en øvelse. Kom alle mand på dækket. Alle vagterne tog deres maskingeværharpuner og løb væk. Astrid rykkede rundt i lænken. Hvad var det, der skete? Hvad var det, der skete? Hun kunne ikke spørge nogen. Alle de andre børn, eller i hvert fald alle dem i nærheden af Astrid, de stod bare og stirrede tomt ned på transportbåndet. Men pludselig holdt transportbåndet op med at køre. Det gik i stå. Der kom ikke flere fisk. Og der, for enden af den lange hal, knagede og bragede det i metalvæggen. Pludselig faldt hele væggen væk. Astrid kunne se himlen. Sollyset væltede ind over børnene, og alle rejste sig og kiggede mod lyset. Og der kom en helikopter. Astrid syntes, hun kunne genkende helikopteren. Og bag ruden i førerhuset kunne hun skimte en gammel mand med hvid smoking og hørebøffer. Var det ikke butleren fra Casa Deluxe? Kunne det virkelig være sandt? Kunne det virkelig være? God eftermiddag, min kære frøken Debut. Undskyld, jeg sådan kommer brasende. Håber virkelig ikke, det er for meget til ulejlighed. Julius, er det dig? Ej, er du kommet for at redde mig? Ja, det er jeg. Julius svævede langsomt ned ved siden af Astrid og kyssede hende på hånden. Frøken Debut, de er yndigere end nogensinde. Tillad mig at løsne denne ubekvemme lænke. Julius. Ej, jeg er så glad for at se dig, ja. Skal vi flyve bors mod stjernerne med det samme? Kun de og jeg. Jo, det kan vi godt, men gider du ikke lige at redde Gunnar og Felix og de der cirka 3.000 andre børn først også? Altså inden vi flyver væk? Jeg skal ikke reddes. Jeg skal fandme ikke reddes. 3.000 børn? Jamen, det var da frygteligt. Julius vendte sig om. Bag ham stod 3.000 børn. De var alle sammen lænket til et transportbånd, der ikke kørte, og de var alle sammen vågnet fra deres trance. Julius gik straks i gang med at befri dem. Hey, men du holder bare fingrene for mig. Jeg gider ikke at blive befriet. Gunnar, kom nu. Sagde Astrid. Vil du med hjem, eller vil du blive her og dø og rådne og lugte af fisk og døde dyr, hva'? Vil du heller det? Okay, men Astrid, jeg havde bare regnet med, at det ligesom ville være mig, der skulle befri jer, ikke? Og hvis det ikke har været for den her lænke, så er jeg befriet jer alle sammen. Gunnar synes, at det var rimelig ucool, at Julius Deluxe løb med alle æren for næsen af ham. Julius havde jo slet ikke været med på deres skattejagt eller noget. Han var bare rig og forkælet. Julius? Ja? Er det ikke i orden, hvis Gunnar og Felix de kommer med op i helikopteren, altså fordi det er mine bedste venner, ikke? Sandt venskab må aldrig splittes. Kom I blot med. Tak skal du have. Jeg vil gerne reddes. Julius befriede alle børnene og lovede at sende sin lystjagt ud for at hente dem. Så satte Gunnar, Felix, Astrid og Julius sig op i helikopteren. Jeg er så kun med, fordi at jeg skal passe på Astrid, og hvis jeg ikke er der, så bliver hun totalt bange og sådan noget. Så det er kun det er derfor, jeg er med, ikke? Afsted! Sagde Julius til sin butler, der sad klar ved styrepinden i helikopteren. Men da butleren vendte sig om, så de, at det slet ikke var butleren. I kommer ingen vegne. Herr Fisk havde overmandet butleren, og nu var det Herr Fisk, der styrede helikopteren. I troede, I kunne slippe væk, men nej. I skal spise fisk.
der er serveret. Herr Fisk? Julius Deluxe. Din far importerer japanske sushi-fisk til restauranterne på Bornholm Hills. Ja, fint skal det jo være. Som om bornholmske fisk ikke er gode nok. Hjælp! Hjælp! Herr Fisk havde åbnet et glas med marineret sild og skulle lige til at hælde det ud over Julius Deluxes hår. Nej, jeg kommer til at lugte dårligt. Så hellere at dø. Men Gunnar havde taget en af Julius' flasker champagne og rystede den kraftigt. Hey, herr Fisk! Tag den her! For satan, hvad laver du, Kneip? Champagneproppen sprang lige i hovedet på herr Fisk, der mistede Og balancen. så lige et cirkelspark lige i noberne, du. Herr Fisk faldt ud af helikopteren. Med det samme greb Julius styrpinden. Han fløj baglæns, drejede ud af den store hal, ud i lyset, op over havet, væk fra fiskens lakridsfiskefabrik, væk fra fangenskab, væk fra uhygge. Gunnar, det var en heltemodig gerning. Jeg står dem i evig. Ja, det gør du godt nok. Gunnar, du er min held, du er. Sagde Astrid og gav ham et kys. Jamen, skal vi så slet ikke lede efter skatten? Felix, vi har jo fundet skatten, ikke? Har vi det? Ja, vi har fundet hinanden, og det er det vigtigste, at det er bare, at vi er sammen. Alle sammen, ikke også, Julius? Jo. Altså, du vil da gerne være venner med Felix og Gunnar, ved du ikke? Julius kiggede tænksomt ud over vandet. Han havde altid fået at vide, at han skulle holde sig for folk, der ikke gik i mærketøj og var solbrændte. Hvis ikke man gik i privatskoler og var snobbet, så var man en latterlig kommuneskoletaber. Det havde han fået at vide. På den anden side, han havde aldrig mødt nogen, der ikke gik i privatskoler og var snobbet. Og der var heller ikke andre, han kendte, der havde det. Hvordan skulle han så vide, om sådan nogle kommuneskolebørn var flinke eller ej? Og Astrid var jo sød. Og hvis hun kunne være venner med Felix og Gunnar. På trods af sin lidt grove facon havde Gunnar jo opført sig som en upåklagelig gentleman, da det virkelig galt. Julius tænkte sig længe om. Så sagde han: Kan jeg byde på en forfriskning ved swimmingpoolen i Casa Deluxe? Ja, alle fire! Det er næsten som at have 3 kærester. Ej, det er flere end nogle af de andre piger har. Ja, det vil jeg i hvert fald meget gerne. Altså, jeg vil komme, hvis jeg kan få en kæmpe burger og en stor shake. Jeg vil godt Vi have... køber burger og shakes på vejen hjem. Ja! Hurra! Og så fløj børnene hele vejen hjem til Casa Deluxe. De drak milkshakes ved swimmingpoolen og spiste masser af burgers, og de var venner i lang tid. Lige indtil Julius' mor og far opdagede, at Julius havde venner, der ikke gik i privatskole. Så sendte de ham væk på kostskole i England. Men han blev ved med at sende sms'er til Astrid, Gunnar og Felix. De fik dem bare aldrig, for der var ikke nogen af dem, der havde råd til at have mobiltelefon. Børneforsøg er skrevet og instrueret af Svante Lindeburg og Kasper Hårlev. Medvirkende var Sara Bro, Kristen Kusk, Peder T. Pedersen, Henrik Prætorius, Philip Lau, Sami Sig, Esben Pretzmann og for teknik Elsebeth Søltoft.